Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Ja, det her det er sådan jeg skal snart have aftensmad, så det er derfor det larmer lidt. Det er sådan taste test slash haul fra Føtex. Den første ting er det her bøn til julegaver. Altså, den er ikke. Og så dem her til at lægge til julegaverne. Synes jeg, det er ret cute, ikke? Ja, det er ret cute. Og så sådan en her. Pak lige ud. Kig ud den. Au. Au. Yes, jeg åbnede den. I opened it. Så der er up. Så der er sådan en her julemand, så der er en søndemand, og nu pakker jeg den lige op. Bare lige min kanin, der gemmer sig i dag. Så sådan her ud på sådan en mandsformet chokolade. Så. Og sådan der nu. Inde. I don't know what it is. Nu. Min kanin synes, det er unfair. Jeg får sådan noget skudt slik. Ikke også? Ja, det synes du. Så, der var min anden kanin. Jeg tror bare spise. Typisk. Og så der. Han her, der er meget interesseret, fordi han har lært, at hver gang jeg kommer ind til dem, så er jeg gået på, om der er. Så vi har snart ikke flere, de er så mange gode på. Men jeg har snart ikke flere gode på. Jeg lige ved, at jeg har købt nogle to. Ja. Og det næste ting er, jeg har lige haft en diskussion med min kanin. Næste ting er, hvad skal jeg til den her? Eller man kan ikke smage med den her. Man kan ikke lige smage med den her. Men jeg tror, jeg tager den senere. Og jeg ved, at de her chokolader 10 ud af 10. Altså favorit julechokolade. Og så har jeg altså skrevet en chokolade, som er lidt til sidst. Okay, så der den her. Hvilket har været en men der er en grøn og en rød, som er en gul og rød og en alt mulig farve. Så har jeg lidt smagt med en smag den igen. Så first one, the green one. Der er bare sådan noget vingummi i. Ja. Og så er der den her.
som der er gul indeni. Mit en sidder seriøst bare kigger på mig. Så er den røde. Selvfølgelig rød indeni. Hvad skulle den ellers være? Den her. Den giver i hvert fald 20 af 10 den sko. Den grønne giver nok 10, og den røde giver 10. Next one. Chokoladeknapper med krymmel. Tivoli-krymmel. Julefarver. Tivoli-krymmel julefarver. Han giver mig side-eye. Okay. Se, han giver mig side-eye. Ja, dem er der nok mange, der har smagt. Stop med at give mig side-eye. Her står en diskussion med min kone. Men du skal heller ikke give mig side-eye. Chokolade. En akkord. Nå. Nå. Hvor de søde. Okay. Nu har vi så kringler. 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 Kringler, kringler, kringler. Kringler. Jeg tror, jeg har forstået, at det kringler. Hvor åbner man? Ja. Oh my god, jeg fandt ud af, hvor man åbner. Oh my god. Hvad er det? Utroligt. Jeg er super god til at synge. Jeg er virkelig god til at synge. Så det er fint. Vi skal pisse noget fast i dag. Det er klart. Kom ud i den her. Piller man den sorte plade af og lade være med at ryge ud. Nå, der røg sådan en kringle ud. Så. Der røg en kringle ud. Så kan jeg skal se. Det er en kringle. Bare chokolade. Jeg har på chokolade, men det er bare for chokolade. I don't know, put them in the enjoy. Jeg har ikke været langt sådan. Orange gren og jeg ved godt, jeg er meget aggressiv, men så åbn nu! Oh my god! Ja, her side måske.
Plastikken virker ikke. Oh my god, åben! Troede det var så sandhedsfejl, men det var det sådan. Orange gren. Orange grene. Snart samme åbne her. Så åbner man her, og så tager man altså lige alt. Man tager alt. En, der ikke er knækket. Men man tager altså lige altid 2 hele, som I kan se her. Fordi at jeg har en speciel måde at gøre det her på. Eller nej, det tror jeg faktisk ikke, jeg har. Jeg tror bare, det er familieting, ikke? De her 2. Og så gør man den her. De tænder. Jeg kan ikke bygge for her. Som du ikke? Oh my god, jeg kunne bygge. Jeg kunne bygge. Og jeg kunne også bare lade det. Ej, det er bare normalt chokolade. Med orange. Nej. Ikke orange smag. Appelsinsmag. Jeg finder også lige så pænt er færdig med det her. Okay, nærmest den. Jeg har jo næsten lidt til at smage på det. Og jeg har lige glemt at sige, de der chokoladeknapper, dem giver 10 ud af 10, de er så gode. Kringler, 9 ud af 10, lidt basic. Og orange stange, orange gren stange, 10 ud af 10. Okay, det blev overhovedet ikke særlig satisfying. Oh my god! Hej, nej, jeg har ikke nogen gode bidder. Hej, skidte. Nej, jeg har ikke nogen gode bidder, det har jeg. Jeg har sagt, at jeg ikke har nogen gode bidder. Altså, vil du have, jeg rykker mig? Oh my god, besværlig kanin. Jeg har ikke nogen gode bidder. Jeg har ikke nogen. Oh my god. Altså, hallo, jeg har ikke nogen. Tyggegummi så. Sådan her. Bare basically tyggegummi. Hej, nej, jeg har ikke nogen gode. Så, ja. Actually, no, what so special with this, but tak fordi I så med på den her video. Håber I kunne lide den. Og hvis I vil, og hvis I kunne, man kan meget gerne like og subscribe til stille. Ja, så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej!